Hej med jer alle sammen. Jeg er så Marie, og jeg er sådan den ene ejer af den her YouTube, hvis I ikke havde regnet det ud. Klokken den er sådan 1 nu eller sådan noget, så jeg er sådan på vej i seng. Men jeg tænkte, jeg lige ville lave den her video, fordi bare lige for at få styr på det. Jeg ved godt, at Sigurd han ikke er her lige nu, men han er i Frankrig på ferie, hvor han skal være i lang tid nu. Så det er jo lidt nederen, men altså. Og jeg har fødselsdag i dag. Der var han ikke hjemme. Men han ringede helt ned fra Frankrig for at sige tillykke. Så det er jeg glad for. Har sådan en bamsehjertet af Sigurd. Den er sød. Men nu her, når Sigurd han kommer hjem fra Frankrig, så skal vi i hvert fald til at have lavet nogle videoer. Jeg har bare haft så sindssygt travlt. Jeg er lige gået uden 9. og sådan, så jeg har haft eksamener og dimission, og jeg har haft rigtig meget, jeg skulle have styr på. Så jeg har slet ikke haft tid til det, fordi det er nemlig mig, der skal lave alt det tekniske. Og så har jeg lavet noget kortfilm og noget her. Det sidste stykke tid, og jeg har bare haft super travlt. Og så har jeg haft det dårligt, sådan rent psykisk, og været nede og sådan. Så der har lige skulle styr på alting. Men nu har vi snart 7 månedersdag, og så kommer Sigurd snart hjem 10 dage efter, eller sådan noget, tror jeg. Stil endelig en hel masse spørgsmål. Vi er jo som sagt forlovet, og det er svært, specielt. Anderledes situation at stå i som 16-årig. Men det handler jo egentlig bare, altså den her kanal handler jo egentlig bare om, den her videoblog handler om, hvordan det er at være unge og forlovet, og gå imod alle odds og sige, jamen vi prøver. Så ja, nu ved jeg her, at når Sigurd han kommer hjem, så skal jeg til noget familiefest. Eller ja, sammen med ham selvfølgelig, hans familie jo. Tager ikke bare alene over. Og så skal jeg så præsentere os som Sigurds forlovede for første gang. Så det bliver spændende at se, hvad hans familie siger til det. Og sådan, jeg ved her, hans søster er lige blevet student og holdt noget studenterfest. Hvor han også fik sagt det til et par stykker. Eller vi fik sagt det til et par stykker. Og altså, de var positive omkring det og rigtig glade for, altså på vores vegne og sådan. Men jeg er også lidt bekymret for, om der er nogen, der er negative og kommer med en masse sure holdninger. Men ja, det må vi jo se på til den tid. Og så vil jeg smutte igen, for jeg er kanontræt. Jeg har haft en fucking lang dag. Men husk, stil endelig en hel masse spørgsmål. Bliv ved med at spørge. Vi skal nok svare, hvis det ikke er for privat. Sexliv, det nej, no go. Alt andet end det må I spørge om. Og det er sådan set reglerne. I må spørge om alt. Jeg siger meget. Nu smutter jeg. Går i seng og putter sover og savner Sigurd. Yes. Nå. Og så stil en masse spørgsmål for helvede. Bær over med at bander vildt meget. Og sådan. Nå. Bye.